Vi skal lige til at aflevere Freja, og så hører jeg den her lyd her. Vi er lige på vej ud af døren. Så hører jeg den her gode lyd. Og måske er det bare mig, der hører déjà vu, for nu kan jeg ikke høre den. Måske har det bare været en helt almindelig scooter, der har kørt den. Jeg synes bare, jeg kunne høre den der. Man kan høre, når det er sådan en postbud, at den kører, så holder den i tomgang, og så kører den. Det synes jeg bare med nu. At som der ikke er noget. Nå, lad os komme hjem fra jer. Så er vi faglede og Freja, og så skal vi lige hjem og redigere nu bloggen til i dag. Men jeg har ikke fået gjort det nu, så det skal jeg lige have gjort. Og så finde ud af, hvad vi gør derfra. Nu skal vi hjem, og jeg håber godt nok, at den pakke der, den er der i dag. Den burde fandme, hvis den ikke kommer i dag, gør, så slår jeg. Det ved jeg sgu ikke. Jeg skal i hvert fald bare være kommet. Nu har den pakke bare været der. Den har fandme bare været der nu. Det håber jeg fandme meget. Please, vær der nu, vær der nu, vær der nu. Den er der. Yes. Fucking pakke har heller ikke været en fucking måned om at komme frem. Så fik jeg den endelig, mand. Super, så har jeg fået den til at virke. Som I kan se, så sidder jeg og kigger heroppe hele tiden, for det skærmen er. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge den her skærm her, når jeg laver vlogs og sådan noget. Det er mere til sådan at spørge Kasper og sådan noget. At, så kan jeg lige se, om det er framed ordentligt og sådan noget. Ja. Men det er meget rart at, altså, alligevel at kunne se, fordi når jeg for eksempel gør sådan her, kan I se mig? Så følger jeg det ikke rigtig med, så... Men jeg kommer sgu nok ikke den vej. Altså for det første, så kan jeg ikke have, jeg har ikke engang mikrofonen på nu, som I kan høre, fordi at, det kan den ikke have. Det er der ikke plads til lige nu. Jeg skal i hvert fald finde på et eller andet, så. Men ja, det er ikke noget, I kommer til at sådan kunne se alligevel, hvis jeg havde den på. Ja. Men ja, nu fik jeg i hvert fald den skærm efter en måned, man. Post fucking Danmark. Og jeg får redigeret det hele, for lagt op, og det hele er bullebytte og gjort rent, og jeg ved ikke hvad, mand. Og nu er vi på vej ind til byen, hvor vi skal mødes. Jørgen, han ringte lige til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at komme ind, og lige vil gå lidt rundt og noget Pokémon-værk. Og så tænkte jeg, selvfølgelig vil jeg det. Jeg har alligevel ikke andet at tage mig til. Og det er altid godt lige at komme ud og få luftet Günther, skulle jeg til at sige. Det var ikke lige der med benene. Jeg har ikke den der skærm på lige nu. Jeg venter lidt til, at jeg finder ud af, at jeg mangler sådan en lille... En lille skrueværk til det her rig, jeg har til min kamera. Når den er kommet på, så kan jeg have skærmen på også imens. Og så vil jeg lige prøve. Jeg ved, det kommer til at være for meget, men jeg vil prøve lige at filme bare lige en dag, hvor jeg bare lige tester det af og har det hele på, hvor jeg vlogger med det. Og, men ja, nu kører jeg i hvert fald bare lige med det her, som vi har haft i noget tid endnu. Prøv at se, hvad jeg lige har fået det æg. Har du fået? En tentakugle. Det er nu, når jeg ikke kunne fange ham i går, så fik jeg ham i dag. det var en tentakugle, jeg fik. Nej, det er kugle. Det er en lort en, den der. Det er en lort, det her. Det var fordi, jeg så det igennem kameraet, og så lignede det var en tentakugle. det er en mega lort. Ej, men hvad fanden? Ja, jeg troede, du skulle, at det var cruel. Ej, jeg... Nå, jeg vil så endelig gå i gang med både med Lucky Egg og med Lores og alt muligt andet, og vores udvikling og så videre. Fordi, Hvad hedder det? Sømmeren, den fucker fuldstændig. Det kan være, jeg har den. Nej, det har jeg ikke. Den er bare smuttet nu. Nå, vi får samlet nogle balls ind i hvert fald. Hey, balls. Vi går lige ind og får noget slik i. Du skal bare stoppe. Stop for hende, stop! Perfekt, han. Slice Asi! Hvad man kalder det. Det lyder fandme ulækkert. Vi sidder lige og kigger på Jørgens... RetroPie. Spillemaskine der. Ja, den er ikke særlig... Den er ikke så stor, Jørgen. Nej, det er den ikke. Men vil du gerne have en? Jeg vil gerne have din. Ja, hvis du køber din, så skal jeg nok lave en for dig. Hvorfor er I så klamme?
Nice. Lige nu der er klokken 1 om natten. Vi har lige stået nede ved en legeplads. To fuldvoksne mænd. Ej, der var også en hel del andre fuldvoksne mænd. Ja, det var ikke kun os, men der var lige smækket to lures op, men så... Ja, så crashede serveret. Og så nu er vi på vej hjemme, tror jeg, ved det ikke rigtigt. Så er vi nået over til Lasse. Der er lige lidt Pokémon, og vi lige skal hente, før jeg drager hjemme. Så er vi kommet hjemme næsten. Jeg vil gå i seng nu. Klokken den er lidt over 2. Vi gik hele vejen hen fra byen og herud til, uden at få kilometer på Pokémon Go, fordi serverne var nede. Men det bliver forhåbentlig bedre alle serverne, når det kommer ud, så man godt kan gå hjem fra byen. Det har jeg aldrig nogensinde gjort ellers. Der er fandme mange kilometer. Men vi ses i morgen. Hej.